Yes, så er vi her på vej ind til Dans og Drama, ikke? Det er et rigtig godt sted herinde. Man kan virkelig høre, de her gang i den. Og det her kan vi høre hele tiden. Vi har studielivet siden af. Nå, ja. Hvad? Hej. Er I godt i gang, eller hvordan? Ja, det kører faktisk. Vi har lidt travlt, men vi indhenter det. Ja, I når det? Ja, det gør vi. Jeg er sikker på, at I bliver klar til på fredag? Jeg er 100% sikker. Hvad laver man? Jamen, vi laver koreografier og finder på dramastykker og laver fakta og... Ja. Det lyder godt. Er det ikke sådan lidt hårdt? Lidt. Nu skal vi så prøve ind på den daglige madspørgelse og finde ud af, hvad skal jeg have til middag. Og nu er Stofik i køkkenet i dag, fordi han er med os. Så måske kan vi få nogle rigtige svar i dag. Woo! Party i køkkenet. Ellen, hvad skal vi have til middag i dag? Det skal du ikke spørge mig om. Ved du ikke det, Ellen? Jeg er lige kommet. Hvem har styr på det? Stof. Hvem er Stof, han er her, ikke? Nå, okay. Jamen, det ved jeg ikke. Mia? Spansk æggekage med chorizo. Vi glæder os. Jeg er den bedste i køkkenet. Har jeg oplevet dig i køkkenet? jeg er for glemmelig. Jeg er glemmelig. Jeg ser det. Okay, du er ikke det. Yes. Du har en charme, og når du kommer hver eneste dag lige skal høre, hvad i alverden skal vi have at spise i dag, så kan man jo ikke stå for dig. Nej, det kan man ikke. Men jeg føler mig glemt herude. Jeg føler mig ikke elsket. Jeg går nu. Vi ses ikke i morgen. Nej, vi ses i morgen. Vi skal finde ud af, hvad vi skal have med. Altså, du blev lidt efter det. Wow. Flotte juletræ, jeg har der. Hvad synes du sådan fra 1 til 10 helt ægte? Grimt eller virkelig flot? Det er ikke mig, der skal spørge om. Det er Danny. Ej, det er skideben. Skideben. Det er, du får ikke den af skalaen. Helt seriøst, hvad er du på? Julemarked. Hvad laver I der? Vi laver mange ting. Vi lige laver sådan en julekring. Sådan nogle juleting. Sådan nogle kranker. Hvad skal du bruge til? Vi skal pynte hovedindgangen. Og skal pynte hele skolen. Laver I noget, som man kan sælge? Ja. Adventskranser og kalenderlys. For søren. Hvad er det fedeste kostyme, du har lavet? Ja, det er for søren, det Hope, som skal have en turban på, og en kappe, og en trøje, og nogle bukser. Skolen er tom. Vi har set Lars få det her på film. Næs, der laver noget, og sådan, man kan se hele alle hans ansigtsudtryk. Jeg har aldrig set sådan en syn i mit liv. Den er skæv! Hvor må du være med til at hjælpe Lars? 52%. Hvorfor laver I lige præcis det her? Det er jo hårdt arbejde. Fire lærerne er for dårlige til at lave det. Hvor er godt kamera til Nis? Det er det simpelthen godt. Jeg har aldrig set noget lige sådan. Ej, det, det der er, hvad jeg kalder en produktiv lærer. Hvor se, Lars han står bare. Han skal virkelig tage sig sammen, Lars. Det ligner ikke 52% der. Nu er det 55. Lars han laver ikke en skid. Ej, hvor søren da. Det er en kommentatorboks. Men det er indbygget. Et bord i. Snackbar. All off-road og det hele. Og bum, klik bordet af. Dreng, hvor lang tid har du lige taget at lave sådan noget? 43 dage. Hvad så gør der? En del af vores hold også var i... Jeg tror ikke, at Nina skulle have livestream. Hvad laver I? Vi er i gang med han er i gang med at lade kabler, og jeg er i gang med at fikse en eller anden stikkontakt her, ja. Kan du finde ud af det? Ja, det går fint, ikke? Kom, vi skal til dig på Lars igen. 55%. Ej, det kom... Hvad snakker vi om nu? Arbejdsindsats. Sådan... Men i forhold til hvad? Hvad må du have lavet i dag? 100% så. Til julemarked! Ja, det kan jeg godt. vi ønsker det for ørerne derhjemme. Vi skal nok skrue ned for lyden der. Yes, nu står vi så her på toppen. Jeg føler mig af kongen af verden. Jeg kan se alle sammen. Jeg kan se scenen heroppe. Og jeg kan se Mort og Viggo her. Goddag. Viggo, jeg ved ikke, om jeg kan se dig nedefra, men du har smadret øjet. Hvad er der sket? Jo, jeg var på slås. Hvad laver I? Vi er ved at sikre lamperne, så de ikke falder ned. Mort, er det hårdt arbejde? Ja. Er du god til det? Ja. Altså, ja, det er i hvert fald den højeste. Mort, han sender mig ned. Mort, han kan ikke lide mig. Men det er et godt arbejde, vi. Tak, tak. Nå. Everybody was confident. Har du noget sjovt at sige i dag? Det praktiske. Hvad er det praktiske? Alle, der har lyst til at komme til musical, de skal komme.
Det eneste lille arbejdearbejde, det er, at man skal huske at vise sit coronapas. Det er det. Ellers må man komme. Og man må gerne komme 3 gange, hvis man synes, det kunne være fedt at se musicalen 3 gange. Så gør det. Hey, det er virkelig en god idé, hvis man tager penge med på sit MobilePay. Fordi så kan man betale for alt det, man gerne vil købe over på julemarkedet. Ja, det tror jeg det. Hej, du er hovedrollen. Hvad skal I nu? Jamen, det vi skal nu, det er, at vi skal ud og filme noget video til vores vores video. Video til video? Jeps, det er til storskærmen, lige beginnerkampen. Er det bare... Nej, okay, okay, godt. Men hvad laver du? Jamen, jeg laver ikke ret meget. Jeg sidder og ordner nogle baggrunde og lydeffekter til storskærmene. Endnu. Hvad er bedst? I fodboldskills eller din poolskills? Helt klart pool. Nu skal der noget sjovt her. Yes. Er det godt? Det er mega godt. Vi har hørt en lille fugl synge om, at de skal tage film noget herude, hvor de alle sammen ser sejre ud. Og det er en lille sneak peek på, hvad der sker her i løbet af den næste uge. Så skal vi også lade en jubelscene. Ej, vi skal ikke kamera. Hvad tror du så, Brøndermusul? I må godt lige lægge mærke til, at de er simpelthen så flotte med de der dragter der. Ej, vi skal finde, Junge. Kom med. Nu må vi se dine bukser, Junge. Gå væk. Ja, du må lade det, Junge. Det er så frække, jo. Ja da, Chris. Løb. Gå løb. Høj, clean hit. Godt, ja, Junge. Vi skal zoome godt ind. Jeg har jo også set mig selv som altid en baseballgud. Kom så, hold! Den lag perfekt. Har I godt her? I er dronegutterne. Dronegutterne, simpelthen. Jeps. Er det nogle dyre droner, I har? Jamen, det er ikke lige for sjov, nej. De koster lidt. Hvor meget koster de cirka? Giver sådan en indtægt. Jamen, min, det er den lille af dem. Den koster 4.500. Lasse, hvad med din, Lasse? Jamen, den koster 10. Vi ser her Chevy Munk. Du går videre. Ja. Key. Er det godt? Ja. Er han god til det? Han er i øvelse. Øvelse gør mester. Ja, han er ikke mester endnu. I take you for someone special. You gave it away, gave it away. Send me from shit. Tak fordi I så med i dag. Kom igen i morgen.